Kritisk realisme. Kritisk realisme er betegnelse for den litteratur, der i kraft af det moderne gennembrud tog afstand fra romantikken og biedermeierkulturens ensidige dyrkelse af fantasien og en rosenrød virkelighed. Den kritiske realistiske litteratur fokuserede på samfundsmæssige problemer og havde et ikke-religiøst socialt sigte. Forfattere som Herman Bang og Henrik Pontoppidan satte de samfundsmæssige problemer under debat. Forladt, lavet af Frans Henningsen. Forladt er skrevet i 1888. I Forladt, dog ej af venner i nøden, ser vi en ung kvinde i pjaltede klæder med 2 små børn. Maleriet skildrer umiddelbart tilværelsen på livets skyggeside, men ser vi nærmere efter, er Henningsens maleri snarere et tidstypisk eksempel på et rørende iscenesættelse. Vi gribes af kvindens direkte blik, hendes store, sørgmodige øjne, hovedet nænsomt støttende sig til det lille barn, der knuger sig ind til sin mor. De er alle iført hullet tøj. Men især de sunde og velernærede børn afslører, at motivet ikke har rod i den faktiske virkelighed. Også i de kraftige teatralske lys, der projektøragtigt skinner ind fra den venstre side, er maleriet iscenesat. Forladt er formentlig inspireret af renæssancens maleren Raphael Sixtinske Madonna, som Henningsen havde set i Dresden nogle år før billedet. Udslet. På billedet ligger en halvgammel død mand midt på en gold jordet mark. Han ligger i sin kones skød. I et større areal rundt om dem er der kun marker at skue. På nær i venstre hjørne, hvor en lille gård ligger, som tilhører bondeparret. Himlen er grå og kedelig, ligesom resten af billedets farver. Mandens slidte tøj og forklæde er mørkeblåt, og kjolens lange kjolelaser går i et med jorden. Rundt om parret ligger små sten, som vi formoder, manden har været ude at samle op, da han faldt om. På billedet kan man se, at kvinden råber, enten på hjælp eller i sorg og smerte over mandens død. Hvad skal der nu blive af bondekonen, hvis manden dør? Vi forestiller os, at bondekonen har opdaget, at manden har været væk, og derefter fundet ham ude på marken. Det er meget tydeligt, hvad der foregår, og der bliver ikke lagt skjul på noget. Det bliver meget realistisk, og man er ikke kun i tvivl om, hvad der foregår. Vi tror, billedet vil fortælle os sandheden, og noget om, hvilke lidelser og realiteter, der kom på bordet under det moderne gennembrud. Forskellen på rig, fattig, mand og kvinde osv. Det er tydeligt, at på deres tøj at se, at de er meget fattige. De er fuldstændig slidt, og som tidligere nævnt, så bærer de kun laser i hårfarver. Manden ser også fuldstændig udkørt ud. Vi tror ikke helt, at han er død, men han er i hvert fald døende. Vi forestiller os, at manden har arbejdet hver evig eneste dag for at forsørge sin kone og måske de børn, der har været. Han har måske samlet sten i håb om at kunne høste noget på marken en dag. I kvindens sorg og smerte råber hun ud til det store ingenting. Hun kigger ikke op, ikke til nogen gud. Hun råber lige ud til ingenting, for der er jo ikke andet. Et andet symbol på konens elendighed kan være det kæmpe areal af ingenting, som er rundt om parret. Hun har ingen udsigt til noget godt. Intet håb. Hun er helt alene på ødemarken. Billedet er propfyldt med symboler, men det tredje er mandens træsko. Ordsproget at stille træskoen kommer tydeligt fra udtrykket, hvilket jo betyder at dø. Han har kun mistet den ene, så derfor tror vi, at han kun er halvdød. Jens Vejmand. Jens Vejmand er et typisk digt i den kritiske realisme. Digtet er skrevet af Jeppe Aakjær og trykt i Politiken den 22. juni 1905. Digtet er meget typisk den kritiske realisme, da man ikke bare kunne kigge ud af vinduet og se rosenrødt og lyseblå skyer. Der var en mørk side af mønten, og det indså man i Jens Vejmand digtet.